Nu går vi rundt og kigger her på messen, og vi falder over nogle ting. Og det her er jo en af de ting, jeg faldt over. Køb ny vogn nu og betalt første ydelse om 12 måneder. Og det tænkte jeg, det måtte jeg finde nogen, der vidste noget om, fordi det lyder jo altså som en rigtig, rigtig god idé. Og der fandt jeg dig, Kim. Du kommer ned fra campinggården Slagelse. Og du siger, du ved noget om det her. Jamen, så frem du har 30% i udbetaling på din campingvogn, så kan du udskyde den første betaling et år. Og det vil sige, at du reelt kan afvikle et 10-årigt lån på 9 år. Så det vil sige, at jeg her på messen kan sige, at jeg vil have den der campingvogn. Og så kan jeg få den og ikke betale en krone for det før om 12 måneder. Du kan simpelthen få den leveret nu her, og så betaler du første afdrag om 12 måneder. Og det er jo imponerende. Gælder det så også udstyr? Det er inklusiv udstyr, og det er nye og nyere brugte vogne. Så kan man altså komme rigtig hurtigt i gang med at campere. Det kan vi i hvert fald. Hvad med sådan noget som ekstra afgifter? Er der nogle ekstra udgifter, nogle skjulte ting, som man skal være opmærksom på med det? Slet ikke. 100% de samme betingelser som ved et ganske almindeligt lån. Jamen det er jo bare en win-win situation så. I hvert fald. Nu er det jo ikke kun campingvogne, der er repræsenteret på messen herude i Bellacenteret. Autocamper er jo også godt stærkt repræsenteret. Anette, I fra Dancamper har jo faktisk udvidet jeres engagement herover på Sjælland. Det har vi. Vi er lige netop nu startet en helt ny afdeling her på Sjælland. Så vi holder til i Hedehusene på Hovedgaden 532. Så det forventer vi os meget af. Vi har faktisk åbent hus næste weekend, hvor vi præsenterer vores autocamper. Og det, Peter, det bliver dig, der kommer til at stå for det? Ja, i den daglige drift er det i Hedehusene. Ja. Hvad kommer I til at tilbyde af produkter derude? Vi kommer til at tilbyde sæson-autocamper og brugte autocamper. Og selvfølgelig udstyr. Det har vi også med. Hvad med udlejningen? Vil det også foregå derfra? Det har vi også i Hedehusene, ja. Og i Horsens, ja. Vi har jo en eneforhandling af sæson i Danmark nu, så vi vil være rigtig godt repræsenteret, både i Horsens og Hedehusene, hvad sæsonen autocamper angår. Ja. Så man kan sige, at I er faktisk blevet landsdækkende nu? Det er vi. Det er en stor drøm, der er gået i opfyldelse, ja. Nu har vi fået hvilet os lidt væk fra campingområdet og kommer over i ferieområdet. Og her skal jeg altså en hel del. Her er masser af liv og glade dage. Og jeg har fundet et sted, som jeg godt kunne blive stående et par timer. Det er her hos Fur Bryghus. Yeah. Og hvad er det, I tilbyder? Jamen, vi tilbyder lidt forskellige slags øl. Vi kommer fra Nordjylland, Midtjylland, mellem Skive og Nykøbing Mors. Der her ligger vores bryggeri. Man kan også sige, det er et lille mikrobryggeri, men så mikro er det heller ikke efterhånden. Vi har cirka 20 forskellige slags øl, vi kan tilbyde, og vi har taget lidt forskellige med her. I står bare simpelthen her og skænker smagsprøver. Ja, det gør vi, og vi har nogle forskellige tilbud og nogle messetilbud, hvor vi kan nå overnatten på Fur også. Og det er sådan set primært det, vi er her for. For at få brandet vores mærke og få det til at blive lidt mere kendt herovre i hovedstadsområdet. Det er jo Fur, det ligger jo langt væk fra hele, ja, hvad skal man sige, det hele verden sådan set. Det er jo bare en lille prik, hvor der er 850 indbyggere. Så det er ikke mange, de spørger, hvor Fur det ligger hen, og alt sådan noget der, men folk, de begynder at kende Fur og øl så småt. Det er ikke så ualmindeligt mere, at man kan få det i diverse supermarkeder, special vinbutikker og ølbutikker. Så I står her og simpelthen promoverer jeres produkt, kan man sige. Og nu bliver jeg jo nødt til at spørge, fordi vores produkt og vores kunder, de er jo meget interesseret i camping. Er der mulighed for camping på Fur, ved du det? Det er der. Lige ved siden af bryghuset, der ligger Fur campingplads. Og den ligger 400-500 meter væk derfra. Man kan gå igennem et dejligt skovområde, og så er det jo der. Utrolig dejlig oplevelse. Den er også populær om sommeren. Det er forudbestilling. Ellers så kan man ikke komme ind. Så det vil sige, hvis jeg har lyst til at komme op og smage på jeres øl op hos jeres bryghus, så kan det lade sig gøre. Og jeg kan faktisk lægge mig på campingpladsen 400 meter væk, så jeg ikke engang behøver at tænke på, at jeg skal køre hjem. Præcis. Ikke noget med, det behøves jeg overhovedet ikke. Det er dejligt at gå tur ind igennem skoven, og 5-10 minutter, så er man der. Så det er hele oplevelsen værd. Ikke noget med, I skal overhovedet ikke tænke på at køre eller noget som helst. Der, man kan nyde hele turen. Er det så mulighed for at få noget at spise og den slags også? Det eller? Er der, ja. Der, vi kører om sommeren vores sommerbuffet, som starter fra kl. Halv 12 om formiddagen og slutter kl. 4 igen. Der har vi forskellige kold og varme retter, og vi prøver så vidt muligt at se, om vi får alt til at blive lavet fra bunden af. Ryger selv vores fisk, laver brød, is, kage, alt fra bunden af. Og det er noget, vi sådan prøver at få til at virkelig holde i bund. Og som sagt, øl, det er jo også mad med øl. Så der er jo alt, eller ikke alt, men meget, det prøver vi at se, om vi ikke kan få gjort noget ved med øl. Enten vores brød, vores is, vores kage. Vi har en hjemmelavet mayonnaise, hvor der er en porterøl i, som er lidt speciel og alt sådan noget der, men det,
det er lidt anderledes af folk, og de tager godt imod det, synes jeg. Så det er simpelthen en total oplevelse? Det synes jeg. Det er jo både naturen og Måle og området i sig selv, og bryghuset er jo også en hel tradition. Plus vi har mange forskellige seværdigheder på Fur også, som ikke er i resten af Danmark. Selvfølgelig det her Måle, det er jo næsten kun Fur, der har det område der. Med fossiler og alt sådan noget der, så jeg vil varmt anbefale, at man kommer derop. 100%. Men jeg bliver jo helt tørstig at stå her og snakke og høre dig snakke, så nu vil jeg gerne smage lidt på det også. Det kan jeg godt forstå. Hvad kunne jeg anbefale? Jeg har en ale her. Ja. Jeg ved ikke, om det var noget. Det vil jeg gerne prøve. Det er godt. Den er på 5,1%. Lidt en mild øl. Syrlig, frisk, lidt blød smag. Blød oplevelse. Det smager i hvert fald dejligt. Jeg vil sige, at det er næsten en kvindeøl, for den er også lidt blomster. Det er blomster og sommer, man tænker på, når man sætter den i munden. Jeg siger tak for min tid, så vil jeg nyde min øl. Velkommen. De velkendte hæve-sænketagsvogne fra Hymer har faktisk været væk fra det danske marked i flere år. Men nu er de kommet tilbage, Frederik. Det er det nemlig. Langt om længe. Der skete jo det, at vognene har været lavet i Frankrig i flere år. Man valgte at lægge produktionen ned i Frankrig for at flytte den til Hymers hovedsæde i Tyskland. Og der, i forbindelse med, at man gjorde det, så gennemgik man produktet, og der fandt man så en del ting, som man godt ville lave bedre. Og først så udskød man produktionen i x antal måneder, og så fandt man så nogle flere ting, man ville lave om på, og så udskød man det yderligere. Så de har faktisk været væk fra programmet i 2 år. Men det var faktisk et meget efterspurgt produkt. Jamen det har det. Det er sådan en helt niche-produkt, ikke? Typisk seniorer, der køber den her vogn, fordi de gerne vil rundt og se Europa, og vil have et produkt, som er let at køre med, og ikke har så høje omkostninger til brændstof. Ja, og det er vel det, der kendetegner de hæve-sænketagsvogne? Ja, lige præcis. Hvordan ligger de så sådan generelt prismæssigt? Jamen, altså man kan sige, prismæssigt, der vil være nogen, der synes, de er dyre, fordi at de koster stort set det samme som en full-size campingvogn, på trods af, at de er mindre. Men som jeg plejer at forklare dem, jamen, den indeholder jo stort set de samme ting. Altså, der er varmeapparat i, som er det samme. Der er køleskab i, som er det samme. Toilet og alle de der ting er det samme. Og så har den så den her tagkonstruktion, som er dyrere at lave end en traditionel campingvognstag. Så derfor så er de ikke billigere. Og nu kigger jeg jo på den tagkonstruktion, og hvad er den så lavet af? Er det så aluminium, eller er det glasfiber så? Det er glasfiber, og det er faktisk en af de ting, som de har lavet bedre. Fordi der kunne godt være lidt tilpasningsproblemer på de gamle. Men nu har man lavet en ny arbejdsgang, hvor man simpelthen nærmest har hele taget op på vognen, inden man tager den ud af formen. Sådan så den ikke risikerer at ændre form, inden den bliver lagt på vognen. Glasfiber har jo også nogle helt klart andre fordele. Kan du fortælle mig lidt om dem? Jamen, fordelen generelt ved glasfiber frem for aluminium er jo, at det er meget, meget stærkere. Altså, det er ikke bare dobbelt så stærkt, det er flere hundrede gange så stærkt. Man har lavet en test med et eller andet given havl i en vis størrelse, som på en aluminiumsplade allerede lavet bule ved 9 km i timen, hvor det skulle helt op på 360 km i timen på en glasfiberplade. Så det er meget stærkere. Så det kan man jo sige, det er jo også perfekt på en rejsevogn, fordi der kommer man måske oftere ned under sydlige himmelstrøg. Ja, lige præcis, hvor man kan ramme de her områder, hvor der kan falde meget, meget store havl. I er forhandlere op på CC Camping og Marine af de her hæve-sænketagsvogne? Ja, vi har jo Hymer-programmet inden og haft det i en del år. Og det er et af de områder, vi vil satse meget på i Hymers program, netop fordi, at de adskiller sig fra de traditionelle campingvogne. Nu er jeg kommet herover på Camper WeCamp stand, og der er jo rigtig mange spændende ting. Ole, det her er jo en af de ting, jeg har faldt for. Ja, det er vores nye badekar, som kan klappe sammen, og som er nemt at have med rundt på camping. Den kan være i klædeskabet, den kan ligge under sengen, den kan være mange forskellige steder. Vil du lige vise mig, hvordan det fungerer? Det vil jeg meget gerne. Der er sammenklappelige ben her, som man lige slår op, og ellers så trykker man simpelthen bare i bunden af den. Og så bliver det til et lille fint badekar. Ej, det var altså rigtig smart. Nu har jeg ikke så små puder selv, men det er der jo mange, der er med på camping. Ja, lige præcis. Så den er jo nem at have med, og den kan også lige stilles op på eksempelvis et foldeskab, eller de forskellige ting, vi nu har af små borde. Fås i 3 farver. Rød, limegrøn og i blå. Og så vejer det ingenting. Det gør det ikke. Og prisen 3,99. Det er jo til at have med at gøre. Det må vi sige. Nu kiggede jeg rundt, og så var der en ting, som lige fangede mit øje. Der var nogle nye hønder, I har fået herover. Det er rigtigt, ja. Vi har lavet en ny hønne, fordi at vi har nogle stole, som har nakkepuder, og der passer de på.
Vi har den jo lige her. Den ser jo meget fleksibel ud. Det er den også. Den er jo lavet sådan, at man kan justere den her i ryggen her. Hvor man lige lyner den her op. Og ellers er der så lavet med huller, så man kan justere den i højden, så den passer på sådan nogle stole, hvor der er nakkepuder på. Så tager man den her og binder den. Binder den lige igennem her. Og så sidder den helt fast. Det ser jo voldsomt dyrt ud. Det er det ikke. Den koster 199 kroner. Det er jo heller ikke galt. Nej, det er det ikke. Og man kan rulle dem sammen og bruge som nakkepude også, hvis man skulle have lyst til det. Lige præcis. Det er det, vi har gjort hernede lige under bordet, så de ikke fylder så meget. Fås den så i andre farver end sort? Nej, vi har valgt i den her sæson kun at have den i sort, men vi har selvfølgelig planer om, at på et senere tidspunkt kunne den godt eksempelvis komme i en grå farve eller i en med lidt mere pang i.